Men nu skal det først handle om bådbranden i Ishøj sidste uge, hvor fire store motorbåde blev ødelagt fuldstændig. På Schumacher, når vi kigger bag ved dig, så er det jo unægteligt et noget sørgeligt syn. Der skulle have ligget fem både. Hvor er de blevet af? Ja, de fem af dem, de er brændt, og så er der en, der har forsvundet sporløst. Det er fuldstændig en gåde, hvordan den blev af, en Nimbus 22. Mm. Og den er forsvundet samme aften, som de andre, de er brændt. Er det noget, I ikke kender noget til for havnen, at både bare forsvinder? Ja, det kan ske, men det er altså meget sjældent, det sker. Det er, altså når det sker, så er det sådan nogle hurtige både, og de bliver faktisk som regel fundet igen. Men det er sjældent, at det er sådan en, der forsvinder. Har du et gæt på, hvor meget der er gået op i røg her rent værdimæssigt? Der er gået for en 3-4 millioner, og jeg vil tro, at den ryger op på 5 millioner, inden havnen den er ren igen. Så det er en særlig udgift for de selskaber, der har forsikret de både. Nu siger du, inden havnen den er ren igen, hvad miljømæssige omkostninger har det her for havnen? Det har ingen miljømæssige omkostninger. Der er blevet lovet mig fra bjergningsselskabet, at havnen den er nøjagtigt lige så ren, som den var, inden at der skete noget her. Og det har jeg forlangt. Derfor så har jeg amtets miljøkontor med, og samtidig kommunens miljømand med, som ligesom skal hjælpe mig med at godkende det, når først det er taget op, altså bragende. Ja, fordi det er jo motorbåde, og det vil sige, at der har været en del brændstof formentlig på det, og selve de brændte både har også efterladt, det kan vi se i bassinet, både brændt materiale og alt muligt. Det har jeg også undersøgt, og ham, der skal bjerge bragende der, han siger, at de kan støvsuge bunden, så der overhovedet ikke ligger noget tilbage. Og det vil jeg holde meget øje med, at de gør. Så altså, den dag det hele er fjernet, og det bliver det en af de nærmeste dage, så er havnen lige så ren, som den var, før der skete en ildbrand. I har været ude og forebygge, at forureningen breder sig i havnen med sådan flydekraver. Er det et beredskab, I selv råder over? Ja, det er et beredskab i samarbejde med Vallensbæk Kommune. Altså Vallensbæk Havn og Ishøj Havn har sådan et beredskab, som kan dække molen derude. Altså den kan nå fra mole til mole i tilfælde af, at der er forurening i Køgebugt, eller i tilfælde af, at der er forurening inde i havnen, der vil drive ud i Køgebugt. Og det har vi selvfølgelig benyttet os af i det her tilfælde her, og kan indkapsle det, så det bliver på et meget mindre område. Hvornår har I sidst haft den flydekrave i brug? Vi har aldrig haft den rigtige i brug. Vi har altid lavet øvelser, men det har vi lavet 5 gange, og det er gået fint. Og nu er det bevist, at den kan lægges ud om natten også, selvom det er mørkt. Så den er udmærket, den flydespær. Kan vi konstatere, at havnefoden ufrivilligt har fået nogle travle dage? Ja, det havde jeg faktisk ellers ikke brug for det. Jeg havde smadret travlt under bådeudstillingen og op til og efter. Så jeg havde faktisk brug for lidt fred her. Men det er ikke noget, man kan sige, at det kan komme, hvad det skal være, sådan noget som det her. Det er jo et kæmpe uheld, som alle havne frygter jo. Har I noget indtryk af, eller er der nogen fornemmelse af, hvad det er, der er sket? Jeg kommer ikke med nogen teorier, for det er politiets opgave at komme med dem. Det kan være en kortslutning. Det kan være nogen, der har prøvet på at kortslutte den for at starte den, og det kan være så mange forskellige. Men altså, hvad der er sket, det ved jeg ikke. Det håber jeg, at politiet finder ud af.